Hi og velkommen. Tilbage til dansk. Mange af de sidste 4 år, tror jeg, har mine videoer været engelske. Nu prøver jeg lige på dansk, bare for at se, hvordan det føles. Jeg kan rigtig godt lide at lave mine videoer på engelsk, men en del af der faktisk er efterspurgt, at gøre det på dansk, så det prøver vi nu. Jeg vil gerne starte med at sige tusind tak, fordi I er dig, eller du er dig, og fordi du ser mine videoer, og fordi du har været med på hele den her rejse de sidste mange år. Hvis ikke, hvis du er ny, så husk at gå ind og trykke på abonner-kanalen. Og ring også lige på klokken, så du bliver notificeret, når jeg selv laver nye videoer. Og giv mig lige et like. Lad os starte med at lave sådan en super sød, det er en god gaveidé, hvis du kender nogen, der har et badekar, eller du selv har børn, ligesom jeg, hvor vi er gået ind i sådan lidt forkølelsessæsonen her, så er det her en super god idé. Det her, det er sådan en afstressende, afslappende badesalt til at putte i badekar. Du kan egentlig også lave fodbad med det, det bestemmer du selv. Og det har en helende virkning. Det er Epsom-salt, som er super godt for rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Hvis du har ondt i din krop og i din led og sådan ting, er det super godt også at bare tage et bad bare i Epsom-salt. Så denne her, den er helt klart super god til rigtig, rigtig mange ting. Så lad os komme i gang. Hej. I dag skal vi bruge en eller anden form for opbevaringsspytte. Jeg havde en. Skal jeg kigge, hvor der står? Huset sild. Jeps, jeps, jeps. Egentlig tænker jeg faktisk, at plastik er bedre, da det skal stå på badeværelset. Så skal vi have noget Epsom salt. Den her har jeg fundet hos Matas. Jeg kan ikke huske, hvad den kostede. Den er der 500 gram i. Så bruger jeg noget blå frugtfarve i dagens anledning. Jeps. Og nogle pebermyntedråber. Og så simpelthen bare en ski, men man kan vel også bare ryste til at blande det med. Så lad os få startet. Det er jo egentlig rimelig enkelt. Det vi gør, er vi åbner, hvis vi kan. Hold da helt fedt. Sådan der. Der var godt tryk på. Så hælder jeg egentlig bare den mængde ned her, jeg ønsker at bruge. Halvdelen eller hvad? Sådan her. Putter lidt blå frugtfarve ned i. Yes. Og da det jo stadig er vinter, så tænkte jeg at tage lidt pebermyntedråber. Det er super godt for forkølelse. Og så blander vi ellers bare. Jeg kan allerede lukke pebermyntedråberne rigtig, rigtig kraftigt lige nu. Sådan blev det. Nu lader jeg den altså lige stå lidt åben her, fordi at det, jeg vil egentlig gerne have sådan fugten lige trænger lidt ud af det her. For nu har jeg puttet frugtfarve, og jeg har puttet pebermyntedråber i, og det er jo selvfølgelig fugt ned i salten. Så nu lader jeg den lige stå lidt åben her, så jeg er sikker på at få alt fugten væk. Men bare jeg sidder her, kan jeg virkelig lugte, hvor kraftigt de der pebermyntedråber er. Jeg puttede måske lidt for mange i, det ved jeg ikke, puttede jeg 3-4 i. Den har en meget, meget kraftig lugt, kan jeg i hvert fald fortælle. Så det er jo... Det er jo godt, for det fungerer i forhold til henseende med, at det skulle være godt for mod forkølelse og afslapning. Men denne her, den er blevet god, og jeg glæder mig helt vildt meget til at se mine piger i bad med denne her. Måske jeg tager et fodbad med den. Den har jo en super god effekt i og med, at det er Epsom-salt, og det virker bare super godt mod rigtig, rigtig mange ting. Så jeg glæder mig helt vildt meget til at se, hvordan de tager mod det. Jeg tænker helt klart, at de skal et andet bad bagefter, hvor de også lige skal have noget sæbe på kroppen, så de får vasket alt eller pebermyntelugt af. Udvagt, men jeg ved det ikke. Men tak fordi I så med. Husk at give os et lille like. Og husk, tak fordi du er dig, og tak fordi du så med. Ses næste gang. Hej hej!